Jeg vil aldrig se verden på samme måde igen, efter at have lært det her. Eller jeg vil aldrig tænke på kontinenter på samme måde igen, efter at have lært det her. Vidste du, at der er 7 kontinenter på vores planet? Jep. 7 store stykker land. Lad os starte med Afrika. Hjemsted for Sahara-ørkenen og fantastiske dyr som løver og elefanter. Så er der Antarktis. Det er super koldt og dækket af is. Asien er det største kontinent med seje steder som Kina og Indien. Europa har lande som Frankrig og Italien. Nordamerika, det er der du finder USA og Canada. Sydamerika har Amazonas-regnskoven, den største i verden. Og glem ikke Australien, hvor kænguruer og koalaer bor. Så mange steder at udforske, ikke? Husk, hvert kontinent er unikt og fuld af vidundere. Tak fordi I udforskede med mig. Nu kan I dele disse sjove fakta med jeres venner.